Hvad så allesammen, velkommen til Kraus FIFA, velkommen til episode 15 af min serie Kongerne af Premier League. Og vi fortsætter altså, hvor vi slap sidst. Vi er lige kommet til januar transfervinduet, og tingene ser altså både lyst og sort ud for os, fordi at Benzema, vores topscorer i både Champions League og i Premier League, han er skridt i 2 måneder, og det er en kæmpe, kæmpe, kæmpe skam. Selvom vi rent faktisk fører ligaen, vi er videre i Champions League og så videre, altså alt går godt for os resultatmæssigt, så ja, vi skal lige have fundet en erstatning til Benzema, og det spurgte jeg altså nogle af jer om i sidste episode, om I har nogle forslag. Så jeg har fyret en masse forspørgsler afsted på spillere og så videre, sendt nogle transfertilbud afsted, så det kigger vi på lidt senere hen i videoen. Men først er der altså lige hurtigt en cupkamp mod Blackburn, og jeg har det sådan med FA-koppen, at jeg går ikke særlig meget op i den. Så det jeg gør, det er, at jeg sætter en hvad kan man sige, meget, meget svag startopstilling. Altså en med måske ikke ligefrem de bedste spillere inden. Bare fordi at, altså som sagt, I gider ikke til at spille kræfter på den senere hen. Jeg vil meget hellere bare sørge for bare at vinde Premier League og måske også Champions League. Altså selv Champions League går ikke engang op i at vinde. Det er bare Premier League, der skal vinde. Så det går vi altså efter her. Så ja, jeg får lige at sætte en holdopstilling. Og således kommer den holdopstilling altså til at se ud. Vi har Emilia, vores helt unge, ikke engang unge målmand, vores, hvad hedder det, hele fuldstændig reservemålmand på målet. Så har vi Naldo, selvfølgelig forsvaret sammen med Marcelo og Alves. Det er okay forsvar faktisk. Tomori spurgte mig faktisk, så var sådan, han kom i det der spiller. Altså det der med spillerne, når han kommer og spørger, om starter en kamp. Han spurgte ham at starte den her kamp, tænker, ja, hvorfor ikke. Matis er inde sammen med Loftus-Cheek og Eriksen. Og så har jeg altså Pedro, Pato og Willian op foran. Vi kan lige over at se bænken også engang, vi har. Tænker egentlig, vi burde give Kennedy noget spilletid. Det kan vi faktisk godt, ellers jeg skal give Kennedy noget spilletid. Og så har vi ellers Hazard, Jorginho, Oscar, Willian, Hector og Miasca og Collins på bænken. Og så kan vi lige se vores reservebænk her med vores blandt andet skadet Benzema og Barber, der har rødt kort. Så ja, lad os bare komme ind i kampen og simulere den. Og vi vandt altså hele 4-0. Godt så. Matic, Eriksen, Pato og Kenny med kasserne. Det er jo fantastisk. Miasca og Hector blev også skiftet ind. Det var jeg glad for at se, fordi jeg håbede, at det ikke var sådan en som Willian eller Hazard, der altid starter inden jo. Men Miasca og Hector kommer begge to under for det spil til os. Fantastisk. Well, det lykkedes os desværre ikke lige i løbet af det, i hvert fald den her lille uge her, at finde nogen, eller altså købe nogen nye. I skal vide, at altså, selvom I ikke ser det hele, fordi jeg ikke gider her til, jeg ikke er rigtig til at tage det hele med. Men altså, jeg sidder og arbejder på en masse transfers. Jeg tror, der er sådan 5-6 spillere, jeg lige nu sidder og forhandler med. Men der er ikke lige, altså, der er ikke nogen af klubberne, der er vendt tilbage efter mit bud, altså svaret på mit bud, som jeg sendte til dem. Så vi er nået til den her kamp her, som vi lige skal ind i først. Og ja, vi kan se holdopstillingen ser således ud. Pato op foran selvfølgelig, fordi Benzema er skadet. Vi har ikke rigtig andre muligheder. Marcelo, Laporte, Terry, Alves, forsvaret, Coutinho på mål. Faktisk så er det her nok vores stærkeste holdopstilling, udover Benzema og Naldo. Der var også en, der skrev en rigtig smart kommentar i sidste episode faktisk. Og det var, altså vi skal bruge Laporte over på venstre centerbakke. Og det er fordi, jeg vidste ikke, at Laporte var venstrebenet. Men han har fuldstændig ret. Altså det er bedre at bruge en venstrebenet på venstre centerbakke og en højrebenet på højre centerbakke. Fordi så kan de selvfølgelig bruge deres svage ben til at spille den op. Og jeg vidste nemlig ikke, som sagt, at Laporte er venstrebenet. Der var en, der skrev, det var han. Så gik ind og tjekkede, det var han. Så vi har ham på venstre centerbakke. Så til dig, der skrev det, tak for det. Og ja, vi skal sådan set bare direkte i gang med kampen. Ikke sådan med bolden her. Hvem har vi med? Har godt nok Yaya Touré med, men finder Hazard i stedet for. Hazard finder Eriksen. Eriksen finder Hazard igen. Det er godt 1-2 mellem dem. Frem til Christian Eriksen. Christian Eriksen finder i den Hazard. Lille skud finder ind i banen. Skyder på mål. Tæt på hans score. John Terry opsnapper bolden. Og der er offside, desværre. Et minut til tid, og vi kunne ikke nå en sidste chance. Og 0-0 ved halvlejen. Og sikke en chance for i kampen. Jeg tror, der har været 2 chancer i hele kampen, og det var de to, vi har haft. Ja, okay, 3. Jeg ved ikke lige, hvor det gjorde det så godt pas. Men, nevertheless, 0-0. Ikke et særligt fantastisk resultat for os. Jeg tænker, vi lige skal have nogle andre ind. Så det er jeg også sige nu på venstre, men vil gerne have lidt med pace måske. Og så kunne man, har vi en anden angreb i stedet for Pato? Der var ikke rigtig andre muligheder. Jeg tror, vi beholder vores hold lige sådan her for nu. Jorginho, lige beskiftet ind. Laver allerede lækkerier. Finder Pato. Oh my god, Pato, der skal være mål. Den opsnapper vi lige. Dani Alves lægger et højt pres på. Hvem har vi med?
Ikke rigtig nogen. Hvorfor er der ikke nogen med? Okay, Dani Alves. Dani Alves tager det jeg en hænder i stedet for. 1-0 til os. Jeg ved ikke hvorfor. De løb mine spillere tager, de er virkelig dårlige i Pato. Jeg ved ikke hvad han prøver. Hvorfor løber Pato bagved Dani Alves? Men jeg klager ikke. Altså Dani Alves tager fuldstændig selv der. Sætter den stille over den. Fantastisk. Jeg tror faktisk at Dani Alves første mål i klub. I'll take it. Pato med bolden. Finder jeg Touré. Skal det være 2-0? Skal det være 2-0? Nej. Finder Pato. Finder Christian Eriksen. Finder Pato igen. Pato dribler ind i banen. Lille dragback. Han spørger selvfølgelig efter sig. Sætter ham af. Skyder på mål Pato. Og tæt på går det til 2-0. Jorginho. Nej, come on. Christian Eriksen, det er lækkert lavet. Lækkerier af Christian Eriksen. Skal det være 2-0, så skal den altså også lukkes nu. Ja tak, Christian Eriksen. Sætter den ind med venstrebenet. Iskoldt sparket ind. Og 2-0 til os. Og så burde kampen altså også være lukket og fortjent, at vi kommer foran her også. Og så kan vi jo passende med det samme lige få lavet et par udskiftninger også hurtigt. Jeg tænker, at vi sætter Loftus-Cheek i stedet for Christian Eriksen nu. Lige for at spare ham med kræfter. Og så sætter vi Miaska ind i stedet for... Nej, jeg tror vi sætter Barbara ind i stedet for... Eller... Ellers ikke, hvad vi gør. Vi kan faktisk prøve at sætte... Jeg kan faktisk lige prøve at eksperimentere lidt. Vi prøver at sætte Pedro op foran og se, om han kan spille angriber. Lad os gøre det. Hvem har vi der? Pedro. Angriber Pedro med bolden. Hvem har vi med? Vi har Jorginho med. Jorginho, skal det være 3-0? Skal det være... Come on. Hvor har vi egentlig brændt mange chancer i den kamp her? Det er da helt vildt. Så er det faktisk måtte være ved vejs ende. 1 minut 6 tid kun. Og vi spiller den bare tilbage, Crystal Palace. Ja, og vi vinder kampen 2-0 fuldt fortjent. Havde de hurtigt skud på mål, Crystal Palace. Havde de ingen skud på mål. Vi havde sådan 7 i alt, men de har selvfølgelig boldbesiddelse som altid. Men... jeg er træt, sorry. Vi vinder kampen 2-0. Stensikker sejr, faktisk. Ja, fantastisk. Vi har lige vores første transfertilbud, vi har fået i det her transfervindue. Det er altså et legetilbud på vores unge forsvarsspiller Fikayo Tomori. Så ham leger selvfølgelig bare ud, for vi kommer ikke til at bruge ham overhovedet. Næst her har vi altså en lidt sjov anderledes nyhed. Det er altså Gabriel Jesus, det unge talent fra Palmeiras. Palmeiras har altså accepteret vores låntilbud, som jeg sender afsted for, om kun 8.000 skal have i løn, hvilket er fantastisk. Så vi signer altså allerede her en ung reserveangriber. Så det bliver spændende at se, hvad han kan i hvert fald. Men første tegning er i hus. Au. Monaco her har smidt et transfertilbud på Nemanja Matić på 31 millioner, og vi kan faktisk få endnu mere for ham. Lad os prøve at se, hvad det siger til 45 millioner. Så er han jeres. Og næst så er vi altså også tæt på endnu en angriber her. Det er altså Sato Berahino, og vi har altså tilbudt 0 overhovedet i beløb. Men til gengæld har vi tilbudt vores spiller Jorginho. Så man spiller ikke meget for at skille mig af med, men hvis det kan betyde, at vi kan få en angriber ind i klubben, så tager jeg gerne imod det. Der var også en anden, der var faktisk nogen af jer i kommentarerne, der havde foreslået Rasmus Falk Jensen, og jeg var sådan, hvorfor ikke? Men jeg prøvede at forhøre ham her, og vi kan godt give ham den løn, hvis det skulle være, og vi kan godt købe ham for 3,5 millioner, som det også var et bid, og OB har accepteret vores transfer og så videre. Men jeg sendte den her kontrakt til ham afsted, og han... En kontrakt afsted til ham, og han gad ikke acceptere den, på grund af, at han ikke tror, jeg kan give ham den rolle, jeg tilbudt ham. Og jeg har det egentlig også sådan, at jeg kommer faktisk ikke til at skulle bruge Rasmus Falk overhovedet. Så jeg tror bare, vi lader være med at gøre mere ved det. Desværre, jeg ved godt, der er nogen, der gad at se ham i klubben. Det gad jeg også godt selv, men sorry. Vi kan også se, at Monaco er altså gået videre med forhandlingerne for Neymar Jamal for 45 millioner. Og af den grund alene, så venter jeg lige med at acceptere Sato Berahino nu, som har accepteret vores kontrakttilbud. Fordi hvis vi får solgt Matić, så er det jo klart, så har jeg penge til en endnu bedre angriber. Og så vil jeg hellere have fat i det. Så vi venter lige og ser, om han bliver solgt, og hvis han bliver solgt, så skal vi ud efter en meget bedre angriber. Men inden vi går videre med transferforhandlingerne, så skal vi altså lige ind i næste kamp her mod Everton, som venter og står over for os her. Og det kan altså måske blive Matić til sidste kamp i Chelsea-trøjen. Hvis ikke det bliver Matić til sidste kamp i Chelsea-trøjen, så bliver det højst sandsynligt Jorginhos sidste kamp i Chelsea-trøjen. Så ja, vi kan se holdopstillingen. Jorginho som sagt op foran. Matić, Touré, Eriksen på bænk, eller på midtbanen der. Willian på højre midten. Og så prøver vi altså Pedro op foran igen, fordi jeg så ikke så meget, at vi nåede ikke at se det så meget sidste kamp, men han gjorde faktisk okay der. Og jeg tænker, Pato scorer ikke sidste kamp, så hvorfor ikke give Pedro chancen igen? Så har vi også Barbara, der tilbage i startopstillingen. Tager lige over for Marcelo en enkelt kamp. Og Naldo og Terry er tilbage som samarbejdspartner i forsvaret. Og Alves på højre bakken og Courtois på kassen. Så ja,
Lad os bare komme direkte i gang med kampen. Ligger hårdt ud, Everton. Ross Barkley med bolden. Wow, finder Lukaku. Oh my god. Vores forsvar. Kom nu, tag jer ligesom. Seriøst, det er så svagt, fordi det er noget, jeg hader sygt meget for 16 nu. Altså, nu er det ikke lige det, vi skal snakke om her selvfølgelig. Men sådan noget, der for eksempel. Se, så i min spiller, så i Naldo. Han trækker over og dækker den anden spiller, i stedet for at gå i bolden. Og tak den jeres. Ja, et eller til dem. Det er godt opsnappet af jeg i Torre. Finder William. Det er et godt træk, han tager. William er igennem. Come on. Ja tak. Christian Eriksen samler altså op. Og vi er uden at se et meget hurtigt efter, de har scoret. Heldigvis godt, vi kommer hurtigt igen. Stak brudt af Jaja Touré. Fint træk. Rigtig fint træk, William får taget der. Er han ikke scorer, men Christian Eriksen selvfølgelig samler op. Og det er 2-3 mål på 3 kampe nu for Hæsen, tror jeg. Rimelig godt. Det er et godt indlæg. Det er et utroligt godt indlæg. Og godt taget af Courtois. Kan vi lige hurtigt køre et kontra inden måske? Så skal det være nu. Så skal du løbe, Jausinho. Så skal du løbe. Kan jeg nå den der? Han er hurtigere end Baines. Meget hurtigere end Baines. Men nej, desværre. Bliver færdig af. Til halvlejen. Og 1-1. Og en wow. Everton har haft 72% på en besiddelse. Au. Men okay. Fin halvleg ellers, og ja, et af de resultater er jo fint indtil videre. Jeg tænker, vi lige skal lave udskiftninger her. Pato op foran til Pedro. Hazard på kanten i stedet for Jorginho. Og Oscar ind i stedet for Yaya Touré. Jeg bruger alle tre udskiftninger med det samme, fordi det ser virkelig ikke godt ud, den måde vi spiller på. Så vi skal lige have lidt mere stabilitet ind. Spiller den kort. Pato selvfølgelig ud af pres. Ligner faktisk, okay, det går simpelthen efter en uafgjort. Der er det fint med. Forstår fat i bolden. Oscar finder Matic. 2 minutter tillægstid, så er det sidste chance, hvis vi skal op og have sejren her. Videre til William. William laver en lille ball roll. Nej. Mangler lidt løb. Og så bliver det altså flot af til fuld tid der. Og den kamp minder 1-1, og det er et fint resultat. Altså, jeg har sgu ikke noget imod det. Ubesejret selvfølgelig, og det er jo fint. Det er et lidt ærgerligt mål, de får selvfølgelig. Og der har faktisk ikke været noget som helst i kampen, ellers rigtigt ud over det. Lidt chancer i fast halvleg, men ellers fint nok resultat. Måske egentlig fortjent, hvis Everton havde vundet kampen, men stadig 1 point. Det har det faktisk helt fint med. Og vi kan altså se her, Nemanja Matic, mine damer og herrer, er solgt til AS Monaco for 45 millioner, hvilket er en vanvittig pris. En del penge, vi får fra ham, 38 millioner, er overført til vores transferbudget. Det vil altså sige, at vi behøves ikke at signe Bellerino. Så vi har også tilbudt, og nu skal vi altså ud og kigge, i stedet for efter en meget, meget, meget dyre angriber. Og jeg sagde godt nok i sidste episode, at vi skulle komme med forslag til nogle lidt billige beast og så videre, men nu kommer vi altså med noget helt andet. Vi skal altså have fundet en ordentlig angriber nu, også gerne, jeg ved ikke helt, en erstatning for Matic. Jeg tænker, vi kommer til at bruge Yaya Touré nede på defensive midten, og så har vi Oscar og Eriksen, som de to center midts. Så det tænker jeg ikke bliver noget problem at finde en defensive midt. Men det vi i hvert fald skal, det er, at vi skal have fundet en ordentlig angriber nu. Vi har så en del penge at bruge for, at vi kan leve det se vores transferbudget. Her har vi det altså, vi kan også pille lidt ved det selvfølgelig. Alt efter hvordan det kommer til at se ud. Men således sætter sådan nogle af nu 38 millioner har vi at bruge for plus minus. Vi kan bruge endnu flere, hvis det er selvfølgelig. Vi kan også sælge endnu flere spillere. Men det finder vi ud af til næste gang i hvert fald. Så ja, der bliver så altså ikke lige mere for den her episode ud over det. Jeg ved godt, jeg siger, at jeg normalt plejer at tage 3 kampe, eller jeg kommer til at tage 3 kampe per episode. Grunden til at jeg ikke lige gør det her, det er fordi, at der er transfer og så videre. Jeg gider ikke til, at vi skal bruge 3 kampe, altså bruge en hel masse tid på 3 kampe og så transfersne ved siden af. Så det gemmer vi lige. De 3 kampe til efter transfervinduet. Men som sagt, skriv ned i kommentaren de forslag, I har til en god angriber, vi skal købe. Gerne noget, der passer til prisen også selvfølgelig. Så ja, udover det, så er det så rigtig andet at sige, at tusind tak fordi I ser med alle sammen. Husk altid at smide et like på videoen, hvis I nød den. Subscribe, så vi ser mere. Og vi ses.